Programmet præsenteres af Oddset. Spilmand, en 1-0 sejr betyder jo, at vi redder os endnu et år i Superligaen. Den følelse, du står med lige nu, hvad er den? Pissehamrende glad og ekstremt lettet. Lidt ambivalent, fordi vi har satme gjort det godt her på det sidste. Måske endda hele 17 har vi et eller andet sted været godkendt. Så det er jo selvfølgelig ærgerligt, at det slutter, men det er også tiltrængt. Vi har virkelig brug for at få tanket op, ikke mindst mentalt. Det har været nogle tunge uger med ekstremt meget pres på i forhold til, hvor vigtig kampen har været. Ja, men først og fremmest er jeg jo enormt glad på spillerne og stabens vegne, som har ydet en ekstraordinær stærk indsats i det her forår efter grundspillet sluttede. Vi har vist, at vi kan præstere under pres, og vi har vist, at kan vi få stabilitet og kontinuitet omkring start 11 og de relationer, jamen så har vi kunne præstere. Det er jo noget af det, jeg har lagt stor vægt på mange gange. Vi har været tæt på i mange kampe, men vi har også manglet noget af den stabilitet. Jeg glæder mig over, at vi sammen med fansene er rykket tættere sammen. Jeg synes, afstanden mellem fansene og spillerne er blevet kortere, og det gør, at vores spillere forstår, at når vi leverer varen, jamen, så bakker de massivt op. Og det har de gjort hele foråret igennem, og der er ikke noget, jeg er mere glad for, end at vi som AGF kan give fansene en rolig nat i nat, og kan se frem mod endnu en Superliga-sæson. Det har de fortjent om noget, og vi har vist her i Aarhus og her i AGF, at vi også kan præstere under pres, fordi det er klart, vi har været under pres, og vi har leveret under de sværeste mulige betingelser. Vi har rokeret meget rundt, og alligevel har vi her i slutfasen fundet noget stabilitet, som har gjort, at vi de sidste 7 kampe ikke har tabt og spillet til 0 ud af 4 ud af de 7 kampe. Og det synes jeg er stærkt arbejde under de betingelser. Og så er vi jo heller ikke mere euforiske, end at vi godt ved, at der er rigtig mange skridt at gå endnu. Det har vi sagt hele vejen igennem, også da den her sæson startede, det er et langt sejt træk. Der er mange ting ovenpå de udfordringer, vi har på rigtig mange parametre, men vi har taget et vigtigt skridt i dag, og det skridt skal vi bruge til at tage endnu et skridt i den nye sæson. Men i dag nyder vi selvfølgelig, at vi har klaret skærne. Og hvis vi kigger med de fodboldfaglige briller på kampen i dag, hvad er det så, der gør, at vi vinder og ovenikøbet også holder clean sheet igen? Det er fordi, vi står sammen. Vi spiller kollektivt. I nogle perioder spiller vi godt sammen, og andre perioder må vi krige. Og når vi gør det, jamen, så har det vist sig at give bonus. Jamen, når vi holder aftalerne, og når vi lægger dem under pres og sidder tæt på vores markeringer, så har de ikke noget at komme med. Sidste uge, der slog de den meget over på Pallesen. Den løste vi i dag. Så havde de ikke rigtig nogen muligheder. Og de blev også nødt til at tage måske en af deres bedste spillere ud, det blev. Fordi at de bare skal slå lange bolde. Og det ved man godt, de skal selvfølgelig sætte, de skal bruge 2 mål. Men når vi gør vores opgaver og gør vores ting ordentligt, så har de ikke noget at komme med. Jeg synes også, det når vi mødt med 6 gange, vi har vundet 4 og spillet 2 uafgjort. Det er vel fuldt fortjent, vi også vinder i dag. Vi har været stærkere end dem. Jeg synes, vi tænker fremad. Vi er initiativrige ved 0-0. Efter 1-0, synes jeg, vi falder en lille smule. Slutter vi godt af igen. Vi har store chancer også i indledningen af anden halvleg. Og så har Viborg altså nogle spidskompetencer, der er rigtig dygtige. Og de få gange, hvor vi ikke tænker fremad, eller får lagt pres på bolden, jamen så skaber de også nogle farlige situationer. Men ved fælles hårdt arbejde og fællesskab med fansen og spillerne herinde, så synes jeg, at vi samlet set vinder fortjent, og vi har været stabile her i en lang periode. Og hvis vi nu lige skal her til sidst skal runde det her vanvittige nedrykningsspil af, hvad tænker du så om det? Det har været fedt. Jeg tror ikke, at alle har været lige så glade for at spille de her kampe, som jeg har. Jeg synes, det er fedt, der er noget på spil, og at man ikke var overlevet for 8 runder siden og ikke har noget at spille for. Så jeg synes, det har været en fornøjelse. Selvfølgelig er det irriterende, at vi ligger i den ende og slås og ikke op i den sjove ende, men det laver vi om på til næste sæson. Så du er klar til en sommerferie? Ja, det er jeg.